Hej og velkommen til min kanal Spirituelle Budskaber. Jeg vil i dag lægge 3 oplæg i 3 forskellige energispor, og jeg har i dag valgt, eller har blevet tilskyndet til at lave dem med et krystalarmbånd i hver, og så er det også stjernetegnene, der ligger inde imellem, som er lagt tilfældigt på, som er for at ligesom hjælpe dig til at vælge, hvad for en at der taler til dig. Det kan enten være krystallen, eller det kan være stjernetegnene. Eller altså stol på din intuition. Det, der falder dig ind først, det er den, du vælger. Og det kan også være, at de taler alle 3 til dig. Den første, det er krystalarmbånd, det er månesten. Og det er skytten og krebsen og skorpionen og vædderen, der hører inde under den kategori. Og så er det toeren, det er akvamarin armbånd. Og der er det tyren, løven, vandmanden og stenbukken. Og så er det træeren, det er prenit armbånd, den grønne her, og det er vægten, fiskene, tvillingen og jomfruen. Og så lægger jeg sådan et kort af dem her, trækker jeg et kort af dem her til at ligge i midten af den der cirkel, jeg plejer at lægge op. Og det er jo ud fra Metratons Cube, og det er jo nøjagtigt lige den der stjerne, der ligger inde i midten her, i den her mandala. Så tune ind på og vælge en af dem. Og velkommen til dig, der valgte gruppe nummer 1. Og det er vædder, krebs og skytte og skorpion. Og jeg trækker, og det er et månestens armbånd, krystallen her. Og så er det, jeg trækker et kort og lægger i midten her, som er ligesom hovedenergien, hovedtemaet i den her, i det her energioplæg. Så jeg kun have et, så den der tager jeg ud. Lægger dem der. Og jeg tager også og lægger tarotkortene ud. I en cirkel her. Så hvad er det for et budskab, der ligger til dig i den her læsning? Og jeg vil starte med at sige, den der månestens armbånd, den styrker intuitionen og nye begyndelser, og den styrker også den feminine energi. Og den refererer til kronechakraet. Lad os se, hvad der ligger i den her. Til kronechakraet. Og unity, det går ind for, det er enhed. Og når vi ser på den her, der kan man se, at det er altså den har jo alle symbolerne her omkring. Og det er det at være et med enhed, det er at være et med universet. Og det er jo også det, man kan sige, den hvide månesten jo også kalder på. Og her kan vi se englen. Her, så det er jo det med kronechakraet. Og der er også, altså der er god kontakt med alle elementer.
Og jeg tænker, det svarer lidt til tarotkortet universet. Lad os se, hvordan det ser ud med med dit forhold til enheden. Lad os se på den feminine plads her. Der har vi Bærenes prins. Bærenes prins kommer ind med nye begyndelser. En ny begyndelse. Og den kommer også ind med noget visdom, der ligger her i det, han ser, den der fisk der i bæret. Så der er også noget visdom, som jo ligger her i ulen her også. Så det er et eller andet med, at du er i begyndelsen. Og du skal ved at skabe balance i dine følelser, i den følelsesmæssige, på den følelsesmæssige side. Det er jo også det, der ligger over den feminine. Og lad os se, hvad der ligger i den maskuline. Ja, her ligger universet. Det er jo lidt ligesom den, der er her. Så et eller andet sted, så er du. Du er lige nøjagtigt der, hvor du skal være i forhold til det her med det. Og så er det, altså, om du stoler på det. Om du stoler nok på dig selv. Om du stoler på, at du er. Om du tager det til dig. Og det er jo der, hvor du så skal lytte til din intuition. Jeg tager lidt kort her til i underbevidstheden her. Og der har vi 5 stave. 5 stave, det er ildelementet. Det her, det er følelserne. Og det her, det er ild. Og det er jo, bevægelse, den står for. Og her kan vi se, at der er også en begyndende, det er jo sådan en lidt kodhed her. Et eller andet med, at det tages ikke helt alvorligt. det er ligesom, du tager det ikke helt alvorligt, at du faktisk står midt i dit eget indre univers, og så stoler på, hvad der kommer, så det er sådan, det er lidt sådan lidt, sådan lidt kamp, eller hvad skal man sige, kampen for, altså det der er mig, der måske gerne vil frem, men det er på det ungdommelige, den ungdommelige, den ungdommelige energi. Lad os se, hvad det ligger op i overbevidstheden, fordi det er det, der sådan ligesom styrer. Det her, det sådan ligger ude på det ubevidste. Det er du ikke helt klar over. Det, der styrer, det er tankerne. Tankespind. Det er det, der holder dig nede. Det er det, der holder dig fast. Så du ikke kan se klart. Du ser ikke helt klart her i forhold, men du har det her nede i det ubevidste, eller du er ikke bevidst om det, du ser det ikke helt, du ser det ikke klart, fordi du har for mange tanker omkring, hvad spiritualitet er, hvordan er det, man kommer ind i, og stoler man overhovedet på det, der kommer til en fra universet. Stoler man på sin intuition. Det er ligesom der, den ligger lidt usikkerhed omkring. Vi tager et kort her på den maskuline side. Det er 10 mønter. Og 10 mønter, der er det, du har, hvad det skal til. Du har, hvad det skal til, og det er sådan lige før du sådan, og du har også universet, så du har været igennem en udvikling, hvor du står på ny,
Og det er der, at du så skal, at du så spørger dig selv, hvad skal jeg med det her? Hvad giver mening? Giver det overhovedet mening? Skal jeg ikke bare fortsætte med at gå efter værdierne, det fysiske? Det her, det er kortet for mønterne, det er sådan på det fysiske plan. Og gå efter det materielle, og er det, jeg skal gå efter? Men her, der står der et barn og hiver i mors skørter der, og tager fat i hundens hale der. Og hunden, barnet ser det her. Og det gør hunden, den ser instinktivt også. Og der sidder en vismand her. Og det ser de to ikke, fordi de er for optaget af det materielle, at det de kan tage til sig. Altså, så tager jeg den her på den feminine side. Der ligger ypperste præstinden. Og ypperste præstinden, hun står jo for intuitionen, og hun står for balance imellem maskulin og feminin. Og der kan man sige, i den her, den ligger sådan på det, på kodheden, eller hvad skal man sige, ja, jeg er nødt til at have et kort heroppe også. Der er også, der nogen holder på, at det er også noget med at vælge. At vælge sige, det er som om, man står i en situation, hvor det er det der med at vælge en valgmulighed. Du har en valgmulighed. Enten går du direkte efter det feminine, den følelserne, eller også går du direkte efter handlingen. Og den ligger her imellem universet og tanken der, så det er også et eller andet med at vælge tankens vej, eller hvad her det, idéernes, tankens vej, eller følelsernes vej. For universet her, det står jo for helheden også, jo, som der ligger inde i den her også. Og hvis vi ser her i bunden, der svømmer fisken også, som han der står med, så han har en lille anelse om, hvad det er, men er ikke helt sikker på, eller stoler ikke helt på, er det sandt, eller hvad skal man sige. Det er for godt til at være sandt. Det er jo ligesom det kommer ind her. Det er det, han tænker, eller hun tænker. Her, så har vi eneboeren her. Og eneboeren er jo noget med også at kaste lys på det, som altså gå ind i dig selv og kaste lys på det, som du ikke tror helt på. Tror, at det kan være sandt. At du kunne have nogle evner. At du har nogle evner. Det er som om, du er mere optaget af det materielle her. I det fysiske. Og så det andet her, det er jo det åndelige perspektiv, som både ligger her i verdenskort her, i universet. Og det er jo også enhed. Så det ligger jo også der i universet, så det er også noget med, universet har også en gave til dig, eller du er også beriget med gaver, som du er kommet herned. Jeg kom her til verden med, som du kan gøre brug af. Og der er det at bruge din intuition, og så altså der, hvor man kan sige, at det spirituelle er nyt her, ikke? Og du kigger på fisken her, og det er jo det spirituelle er nyt for dig, og så gå ind og finde trygheden i det. Gå ind og finde trygheden i dit indre, og vid, at universet er med dig. Ja, universet er med dig. Men du tror ikke helt på det, altså du tvivler. Jeg tror, jeg skal have et kort fra gudinderne.
Gudindekort. Se, hvad det her drejer sig om. Hvorfor er det, du ikke lige har Tilly her? Så har du ikke sådan helt Tilly. Det er så nyt for dig. Og intuitionen er der jo. Og du har faktisk også det skal til. Fordi det er det der med at få kontakt med det indre barn her. Og det er jo også at få kontakt med det indre barn, som også ser her med den unge prins her, prinsesse, hvad det nu er. Der kan man sige, det er jo sådan de der teenage-agtige, der ligger i den. Og her, det er jo også det, der ligger i kodheden her, eller i de unge her, som her er det legende element. Så du er jo oppe på et niveau, hvor du er ved at finde den identitet, eller den nye identitet, som egentlig går den spirituelle vej. Og det er jo det der med at stole på det, der kommer indefra, i stedet for at stole på det, der står ude, det, der kommer udefra. Og stole på det, også på, at du er her på jorden, ikke? Og for at leve livet jo. Lad os se, hvad gudinden vil sige her. Hvad er det for en gudinde, der støtter op omkring her? Det er den her, det er Gula, det er healing. Så det er noget med også at hele dit indre barn. Tag fat i det. Tag fat i det indre barn. Og man kan også at hele, altså man kan se, den ligger, og der er også den der man knuser sådan nogle krydderier med. Og hun har også altså hun står for også, man kan se her, hun har, det er det tredje øje faktisk, her er det kronechakrat. Ja, og tredje øje, det er det, der ligesom er inde omkring. Og der er lidt mørkt her omkring kronechakrat, og det er fordi, det ikke er helt åbent endnu. Og der er det fisken her. Få fat i dit indre, og lyt til, hvad der kommer til dig. Jeg vil lige læse, hvad hun siger. Hvad det er for en Gula 48, eller står der 18? Lige se, om det står 18 eller 48. Det er 18. Ja. 18. Hvor blev du af? 85. Jeg læser lige, hvad hun siger her for 85. Og det er jo healing. Det er noget med også at gå ind og heale dit indre barn. Det som hvad her det, som ligesom begrænser dig. Gula, den babylonske gudinde for medicin og healing, er kommet for at guide dig og for at tage sig godt af dig. Du inviteres til at se nærmere på de områder i dit liv, der har brug for healing. Måske går alting så hurtigt i dit liv, at du helt har glemt at tage dig godt af dig selv. Måske er det de historier, du har fortalt dig selv, om hvem du er, der har brug for healing. Vi kan ikke altid selv se, at vi er i gang med at såre os selv eller andre. Tag mod til dig. Gula er kommet ind i dit liv for at fortælle dig, at lige nu er det bedste tidspunkt til at fokusere på healing i alle aspekter af dit liv. Dine handlinger vil kun bringe gode ting med sig. Det er også det perfekte tidspunkt, hvor du kan være sikker på at hele uoverensstemmelser med andre. Vær oprigtig og hikald Gula til at hjælpe dig med, når du forpligter dig til noget så vigtigt.
Det kan også være, at du føler dig kaldet til selv at blive healer. Hvis det er tilfældet, så har du gudinden Gulas fulde støtte. Du skal bare være villig, respektere andre og ikke forvolde skade, og så vil mirakler opstå omkring dig. Gula beder dig om at erkende, at du er ved at løbe tør for energi. Du har ikke noget tilbage at give af. Du er ved vejs ende, og du bliver nødt til at stoppe det, du er i gang med, og overveje konsekvenserne af dine handlinger. Har du brug for at blive bedre til at sætte grænser, og ikke bare gladeligt sige ja til alting? Har du ladet andre dræne dig, fordi du føler dig forpligtet til at lytte, elske og redde dem? Har dine nære venner svært ved at komme ud af offerrollen, og bliver de ved med at beklage sig til dig? Den spirituelle opgave er at træde et skridt tilbage, se hvad der er ægte og træffe nye valg, og måske sætte dig selv først. Du vil blive glad for, at du gør det. Husk på, at nogle gange er det healende valg at tage en pause og give lov til kun at fokusere på dig selv. Og det er jo også det, der ligger i eneboeren her. Og man kan sige, at de her, ikke? Og der er det jo nok det der med, at man giver meget. Og det er også noget at tænke over. Altså, det er noget med, at du så lukker af for tankerne om her der er der også det der, hvad skal jeg vælge, skal jeg give, eller så hele tiden være ubalance. Det er ubalance, det ser vi også i følelserne her, at der er ubalance. Men find balancen i dig selv. Og det taler meget godt om det de her tarotoplæg lægger, de kort. Jeg skal have et healerkort, eller et vitaminer, kreative vitaminer. Det er lige et lille budskab til dig mere. Men det der med at gå i hermit-mode, det er at gå ind i dig selv og slippe alt det der, du synes, du skal gøre for andre. Og så vælge dig selv her. Og det er jo også derfor, den kigger her på fisken i bæret. Se nærmere på din spiritualitet. Og lad os se, hvad det er for et budskab, der kommer til dig. Den her vil gerne ud. Den siger, lyt dybere. Ja. Lyt dybere end det umiddelbare her. Og der er det jo, at du skal bruge din intuition. Og bruge fisken her. Og gå ind i følelserne. Og lyt dybere. Skal vi lige se, hvad den siger. Lyt dybere, det er budskabet til dig. Den kommer tit i min oplæg, det her budskab her. Lyt dybere. Har du ingen ord? Lyt. Kender du ikke en gavnlig handling? Hvil. Kan du ikke se vejen frem? Bed. Og det er bed om hjælp, ikke? Når din intuition siger dig noget, der vis den tillid. Lyt til dens budskab. Intuitionen er forbundet med din krop, og den ved ting, før du har forstået det med hovedet. Det er der. Når du ikke kan finde vej, så lad altings visdom finde vej til dig. Det kan være smertefuldt ikke at kunne finde sin vej, men det er ikke forkert. Du er ikke forkert. Sæt dig ned ved roen af et træ eller i et rum med skønhed eller på dit badeværelse og lyt. Når du lytter ind under det umiddelbare synlige, åbner du dig for intuitionen
Fra dette sted kan løsningen finde dig. Måske kommer de gennem en, du ikke anede var din ven. Måske gennem et træ, en bog, en sang eller gennem skyernes bevægelse over himlen, hvis du lytter godt efter. Så det er jo det, der ligger her i universet, at det er jo med dig her. Og det er vejen også til dit indre. Det er gå indad og lytte dybere. Ja, det var budskabet til dig, der valgte gruppe nummer 1. Og velkommen til dig, der valgte gruppe nummer 2. Og det er stenbukken, løven, tyren og vandmanden. Og det armbånd, som er omkring her, krystalarmbånd, det er akvamarin armbånd. Og den står for ro, klarhed og mod. Og den går jo så også ind for ærlig kommunikation. Og chakraerne, det er halschakret. Og den går ind for kommunikation og selvudtryk. Så lad os se, hvad det er for et kort, der kommer ind i midten til dig her, som handler om kommunikation og selvudtryk. Den her lægger jeg midten her. Og jeg tager tarotkortene omkring kommunikation og selvudtryk. Lad os se, hvordan det står til med det. Hvor er det, du har lidt udfordringer her? Og stoler du nok på dig selv og på den måde, du udtrykker dig på? Pakker du tingene ind? Er du direkte, eller er du indirekte i din kommunikation? Hvis du er indirekte, så kan det være svært at tyde, hvad det er, du egentlig siger. Krystalarmbåndet vil være godt at gå med, hvis det er, at du skal have balance i energierne her. Lad os se, hvad det her kort er i midten. Deep breathing. Dyb åndedræt. Og her der ser vi, vi ser bare, når du trækker vejret dybt. Og det er jo også, at kan se, hvordan du får kærlighed ind her for alle 4 verdenshjørner. Og det er jo, når du er i god kontakt med dig selv og dit hjerte, så kan du også udtrykke dig fra hjertet. Og vi ser her, at du har familien omkring dig her. Og der er flere omkring det. Altså det er jo, du kan kommunikere med dyr. For eksempel er det en hund her. Og så er det sådan nisser her. Altså det kan man også sige. Og du har også nogle elementaler omkring dig, som du i naturen du kan kommunikere med. Så det er at tage en dyb indånding. Lad os se. Fordi det er det der med, før du taler, det er faktisk også det der med at trække vejret. Tage en dyb, i stedet for at man sådan reagerer umiddelbart. Og så kan man komme til at sove andre, eller sådan, fordi man ikke lige mærker efter, ikke? Og hvad er det egentlig her? Lad os se, hvad den har på den feminine side. Der har vi sværdenes knægt. Og sværdenes knægt er sådan en, der er fart på ham. Og det er sådan en, der skærer igennem, og han er måske også lidt skarp. Han er skarp i sit udtryk. Lad os se, hvad der ligger over i den maskuline scene. Der er den hængte mand. Den hængte mand står for nyt perspektiv. Og det er jo fra den store arkana også.
Og det er også et eller andet med at se tingene fra et andet perspektiv, end det du umiddelbart handler på. For det, sværene, ikke? Og det er jo tankerne, det er hurtigt, altså hvor det er på din tanke, at du handler, ikke altid lige på din følelse. Og det er noget med at se et andet perspektiv, fordi han hænger jo her med hovedet nedad. Men han hænger i sådan et træ, så det er noget med at handle, ikke at handle overilt, kan man sige, at han står for den hængte mand i det perspektiv. Lad os se, hvad der ligger i underbevidstheden her. Det her. Det er mønternes dronning. Mønternes dronning sidder egentlig i sit, altså det er ubevidste, i det ubevidste. Og der sidder hun og hviler i sig selv og ser på sine værdier. Og hun har ikke travlt. Det ligger i underbevidstheden, og det er ikke at have så travlt. Og hun har også styr på det sådan basale, i det fysiske, har hun styr på. Lad os se, hvad der ligger i overbevidstheden her. Der har vi 3 mønter. Og 3 mønter, den står, hvor det ene, der går ind, altså der er nogen, der vejleder. Der står 2, der kunne vejlede dig ind i en ny retning, i et nyt perspektiv. Og der står op på, han står op på sådan en bænk eller sådan noget, og han har en lygte med, så han går ind i mørket. Han går ind for at finde værdierne i det, der ligger udenfor. Sådan det der fysiske, ikke? Og sådan hjem og altså hjem og penge og magt og alt det, der ligger i den. Der går han ind og kigger, og han har 2 hjælpere, der står her, nogen der guider ham. Og det er jo at lytte til dine guider. Fordi du skal have jordforbindelse selvfølgelig, og det har du. Men du handler meget på dine tanker her på tankeplanen. Lad os se, hvad der ligger her i underbevidstheden her i. Der er djævelkortet. Og djævlen er jo noget, der binder dig. Det er noget, du er afhængig af, noget du bliver afhængig af. Og det kan være et behov for, at du måske har et behov for at handle hurtigt, et behov for at skære igennem. Det kan være, det er det behov, og der er spørgsmålet så, at om det behov, hvem gavner det? At du skærer igennem. Fordi kortet her, den tager en dyb indånding, ikke? Og så også at se, altså at få, balance, jordforbindelse og balance. Og der kan miste jordforbindelsen, hvis man handler hurtigt og flyver frem med sit sværd og skærer igennem, ikke? Og det er jo med tankerne og tankekraften, og det kan man sige, en tankekraft, det er jo, du skal ned i altså fra tanke til krop, fordi det her, det er også det kroppen. For tanken, det er sådan noget, der svæver op i hovedet, ikke? Så du skal ned i kroppen. Lad os se, hvad der ligger her i underbevidstheden i den maskuline. Der ligger de 4 mønter. Og de 4 mønter holder på energien. Og passer på sig selv, faktisk. Og passer på sine værdier. Og så er det, at man skal trække vejret, og så sige, hvad er det så for nogle værdier, at du går efter. Det er meget med natur i hvert fald her, hvor det er noget, der ligger, det er tilbage til din natur, tilbage til naturen. Fordi du er måske meget oppe i hovedet, så det er tilbage til din, og selvom du har ubevidst her, så har du det jo. Du har det jo i dig. Men du har et behov for
og hvad her det, og bruge tankerne frem for følelserne. Lad os se, hvad der ligger heroppe. Der ligger også den hængte, eller hermit. Og det er jo det der med at kommunikere, at du er hurtig på aftrækkeren, og der er det jo, indimellem skal man lige trække vejret og mærke efter. Er det nødvendigt, altså hvad gavner det, jeg siger nu? Hvad gavner det, jeg kommunikerer ud? Er det fordi, jeg sætter grænser? Er det fordi, jeg vil have ret? Er det fordi, at jeg ser noget i andre, som jeg ikke kan acceptere? Og der er det at gå ind i dig selv, siger Hermit her, at hvad her det er ikke så meget handlingen her, eller det er ikke så meget handling her. Vi kan også se, at det mangler, ja, der er et træ her, et træ, han hænger i træet her, og ser et andet perspektiv. Og det er jo komme ud i naturen. Lad os se, hvad der ligger her. Der er det bærerne. Bærernes, det er 8 bærer. 2, 4. Ja, 8 bærer. Det er noget med, at han går væk fra følelserne. Og du er gået væk fra følelserne, måske fordi du er blevet såret. Og det er derfor, du har sådan stort behov for at skære igennem og skære fra og sådan noget, fordi du går væk fra nogle følelser. Du går væk fra dine følelser. Men du har staven med her, og spørgsmålet er, om det at gå væk fra dine følelser, og det du går ind, at du så går ind og mærker, altså her ind i den her treenighed, at du går ind og sætter lys på hvad er det, hvorfor føler jeg mig, hvorfor føler jeg afmagt, hvad er det, er det fordi jeg ikke bliver hørt, er det fordi jeg ikke værdsætter den her dronning, der sidder her i underbevidstheden. Og når du trækker vejret dybt og går ind i dig selv, så får du også kontakt med hende. Og så kontakt med hende, der hviler i sig selv. Og så er det jo det der med, at man passer på sine værdier, ikke også? Og det er jo også værdighed. Det er, passer på værd, det er noget med at føle sig værdig. At føle sig værdig. Og der kan man sige, at sådan inde i den her afhængighed, at man så har en stort behov for at skære igennem, at det er det, man så måske føler en værdighed i. Men det er noget med at se det ud fra et andet perspektiv, og få sat et andet perspektiv på, og få kontakt med jordforbindelsen, eller med jorden, ikke? Fordi det der med, at et sværd, det er jo i tankerne, at det hele foregår op i hovedet. Så har du ikke særlig meget kontakt med dit hjerte, jo. Og det er at få kontakt med hjertet, og det gør du ved at gå ind her. Det siger de jo også her i overbevidstheden her. Noget med at gå ind. Og det her kræver ikke så meget handling. Det er noget med nærvær. Det er noget med den feminine energi, som ligger i dronningen også, som du skal have herover på pladsen. Her. Så du ligesom også har en forståelse for andres synspunkter. At det ikke kun er dit synspunkt, der gælder. Og når man trækker vejret dybt, altså trækker åndedrættet, det er jo ånd, det er noget med at få fat i din ånd, det åndelige aspekt, det er også det, der ligger her i den hængte mand. Få det åndelige aspekt på, frem for kun tanken og det fysiske. Det er at gå ind, og det får du sætte lys på den der. Du har vejlederne, de står herude og guider dig. De står også med et kort her og viser dig vej. Ja. Vi skal have en præstinde
præstindekort. Nu har vi lige dem. De ligger her. Skal jeg lige spørge præstinden til råds her. Præstinden til råd. Det er også noget med det nye perspektiv. Det er noget med at se djævlen i detaljen. Og det kan godt være, at dit behov ligger et sted, som faktisk ikke gavner dig så meget, men kun gavner din følelse af at kunne skære igennem og sætte grænser. Lad os se, hvad det er. Den her vil gerne ud. Det er det guddommeligt feminine, magisk eller magnetisk modtagende kraft. Og det er jo kommet ind i den hvor du modtager. Som jo ligger her i den hængte mand, og den ligger her i hermiten. Og det er det guddommeligt feminine. Det er den du finder ind til, når du går ind i dig selv og sætter lys på det, som ikke gavner dig. Og hun står jo her, hun har jo både, der er sådan en, der er en enjør, eller sådan en, kolibri, som sidder på den øverste, eller på hånden, ikke? Og hvor man siger, jamen hun trækker, guddommeligheden ned på jorden. Det guddommeligt feminine. Og det er det, du skal ind i stedet for den her ridder her. Det er kort. Guddommeligt feminine. Kort nummer 7. Nummer 50. Lad os prøve at se, hvad hun siger. Nummer 50 er der. Altså der kan man sige, altså, og det er jo det magnetiske, det her, det er ligesom det frastører, eller det afstører, det skærer fra den her, og det er jo kommet ind i det magnetiske modtagende kraft, det er den, du skal ind i stedet for at skyde folk fra dig. Dette er Isis kort, og hun bringer nyt om dyb eftertænksomhed og stigende modtagelighed. Der er en vej ind i dit liv. Den egyptiske hieroglyf-symbol for ørnen repræsenterer guddommen og den visdom, som sjælen kalder til live. Denne ørn sætter sig til hvile på hendes hænder, og med sig har den en dyb forståelse. Dette kort peger mod en tid med kraft, fred og tiltagende klarhed for dig. Men nede under denne stille resonans roterer din magnetiske energi med accelererende styrke, hvilket skaber en hvirvel af tiltrækning inden i og omkring dig. Din yin-energi er på vej op, og det er tid med hvile, men alligevel er den dynamisk, hvilket vil kræve, at du går indad, gennemtænker nuværende situationer, modtager vejledning og lægger planer for fremtiden. Det er også en tid til jordforbindelse, hvor du i lighed med Isis kan vælge at forbinde dit eget lys med den blide, understøttende vibration fra jordenergien. Der ligger en vis healende kraft i denne bevidste forbindelse, som vil indføre balance og healing på mange planer, inklusive fysiske, emotionelle og endda økonomiske områder. Så giv dig selv lov til at være åben over for dine magnetiske kræfter. Dette kort kan også indvarsle ankomsten af en ny kvinde i dit liv. Det kunne være et nært venskab eller en spirituel romantisk kærlighed. Din voksende modtagelighed og sandsynligvis fremelske et vigtigt karmisk forhold på dette tidspunkt. Vær åben over for de lektioner og meningsfulde forbindelser, der ligger forude.
Og det er jo at få kontakt med hende her, kan man sige. Ja, at få kontakt med den guddommelige feminine. Jeg åbner mig for det guddommelige feminine i mig og omkring mig. Når jeg kommer i kontakt med varmen i min sjælskraft, vil min magnetisme vokse. Så vil du også tiltrække det, der er godt for dig. Og det er jo også der, du går ind af her. Den siger jo meget fint, der hvor du går ind, og så får du også den vejledning. Og så kan man også sige det der med også at gå væk fra det, som ikke, gavner dig. Og djævelkortet her, det handler jo meget om behov, og det handler meget om egoets behov. Og egoet går jo efter, det går jo efter frygten, ikke? Og hvor man kan sige, at din sjæl går efter kærlighed. Og kærlighed til livet, og kærlighed til det, du har skabt. Ja. Det er jo budskabet til dig. Vi skal lige have et vaccinationskort, skulle jeg til at sige. Vaccineret. Et vitaminkort, kreativ vitaminkort. Skal vi lige have. Og det er noget med at trække vejret dybt og få jordforbindelsen. Fordi du har den queen der i dig. Hun skal egentlig herover ligge. Men i hvert fald være opmærksom på, at det ligger her nu. Det er jo det, der ligger her nu. Og det kan du gå ind og ændre på. Så er det, hvad du kommunikerer ud. Den her vil gerne ud. Bare flyv, siger den. Okay. Bare flyv. Jeg tænkte også, den der fugl der. Den der fugl, det ligner sådan en kolibri. Bare flyv. Så får man til at tænke, bare flyv ikke højere end vingerne bærer. Får jeg lige ind her. Lad os se, hvad de siger. Bare flyv. Fordi det er noget med ikke at holde dig fanget her i dit behov for at få ret. Og skære igennem, eller skære folk fra, ikke? Og fordi de ikke lige... Det er noget med at give plads. Frihedens fugl. Bare flyv. Nummer 18. Lad os se, hvad den har at sige. Bare flyv. Min kære ven, de begrænsninger, du mærker omkring dig, er ofte skabt af dig selv. Din opgave består ikke i at vriste dig ud af usynlige buer eller kæmpe dig til nye rettigheder. Du behøver ikke bekæmpe noget eller nogen. Din opgave ligger et andet sted. I dit sind. Det er der, du sætter gitre og buer op, når du møder din egen begrænsende tro. Det er også derfra, du kan sætte dig selv fri. Vi lever i en fysisk verden. Der kan være masser af begrænsninger, som føles som ubøjelige fængsler. Men der er et sted, hvorfra det er muligt at finde frihed, uanset de ydre omstændigheder i dit smukke sind. Det kan du frit bevæge dig. Der kan du frit vælge din indstilling til hvilken som helst situation i livet. Ofte kræver det blot, at du skifter fokus og ser, at buret hele tiden står åben. Du kan bare flyve. Det er jo det perspektiv at få det på. Og så også blive opmærksom på, hvad det er, det binder dig. Fordi det er jo et behov. Gå ind og kigge på, hvad det er for et behov, du har. Fordi det er det der med, at man behøver ikke at bekæmpe nogen eller noget. Og det er jo det, han er ude med sit sværd, ikke? Og så skal han simpelthen, mærk efter. Gå ind af og få fat i det guddommelige feminin, som ligger i dronningen her. Og det er hende, du først skal have fat i. Det var budskabet til dig med gruppe nummer 2. Og så velkommen til dig, der valgte gruppe nummer 3. Og det er
tvillingen, fiskene, jomfruen og vægten. Og armbåndet her, det er prænitarmbånd, og den står for intuition, healing og hjertets klarhed. Og det chakraerne, det er hjertechakret og solarplexus. Så det er noget med at mærke ind i de chakraer, som handler om kærlighed og medfølelse. Jo, og så solarplexus, det er noget med vilje og magt. Der ligger i solarplexus. Det er noget med at få magten over dig selv. Få magten i dig selv. Jeg skal lige have et kort til midterkortet her, som er grund. Lige her nu. Så den ligesom giver et billede her. Og det var prænitarmbånd, som du kan bruge for at støtte energien i det her. I forhold til hjertets klarhed. Det der med, at jeg får sådan en lige her, mens jeg laver det her, elsker ikke. Ja, det er sådan et eller andet, enten eller. Elsker ikke. Altså ligesom så, jeg kommer til at tænke på sådan en af de der, daisier, eller de der blomster. Marguerit, og man trækker sådan et blad for hver gang, og så siger man, elsker ikke. Og så når man til det sidste blad, og så siger, om det er så en elsker ikke. Det får jeg lige ind. Så det er lejen med, eller en indre overbevisning. Lad os se, hvad kortet her siger. Den siger illumination. Illumination, og der sidder en løve der. Den kan minde lidt om styrken. Styrken i tarotkorten. Og den står jo også for, løven står jo også for solen og for kraft, handlekraft og skal lige se illumination. Jeg skal lige se, hvad det er sådan om kortet, eller om, ja, det gælder det samme som illumination. Belysning står det for. Illumination, det består af belysning. Og belysning, det er jo sjovt, jeg tænker på den der Marguerite, elsker ikke. Den står der jo. Ej, hvor sjovt. Men det er belysning. Det er noget med at få lys på dit indre. Din indre kraft, din indre styrke, for hun sidder jo og rider på den der løve der. Lad os se, hvad den her kommer ind igen. Det er det omvendte sværd, og det var sådan svært, knægt. Og så lad os se, hvad der ligger her. Det kan jeg ikke sige så meget om lige her nu her, men så er det dronningen. Det er som om de to skal bytte plads. elsker ikke. Sværdenes knægt og dronningen, eller bærernes dronning. Hvis vi ser sådan på maskulin, feminin, så kan man sige, at i dit indre har du en maskulin og en feminin del. Og i den person, som du har en relation til, de har også en maskulin og en feminin del. Og der kan man være tvivl, der kan man godt gå hen og blive i tvivl, fordi den går jo den vej her, kan man godt være i tvivl, om man er elsket eller ikke. Om man er elsket af sin nære, den der står en nær. Og det kan jo enten gælde parforhold, eller det kan gælde venskabet, det kan gælde forældreskab og alt sådan noget der. Og det kan jo være det, der ligger her i. Og det er jo noget med at sætte lys på belysningen. Sætte lys på
det er jo maskulin, feminin. Så her, altså indre, som indre, så ydre. For oven, så for neden. Lad os se på underbevidstheden her. Der ligger knægtens ridderen. Og han handler ud fra man siger, den gule kappe, han har på her. Han handler ud fra solar plexus, faktisk. Fra solar plexus, ja. Og så er det, og han handler, den her knægt, han handler ud fra tanken. Fra hovedet, fra tanken. Og hun kigger på følelserne. Lad os se, hvad der ligger i den øverste her. Det er noget med at skabe balance i dem. Og så kommer sværdenes S her. Og det er jo en ny begyndelse. Det er noget med at se en ny begyndelse. Og den nye begyndelse handler jo nok om her, kan man sige, at kunne kommunikere med ildelementer. Han skærer igennem og søger klarhed. Han har lidt travlt, ikke? Fordi det er lige frem, så han holder lidt igen på hesten her, og holder på retningen egentlig. Fordi han vil frem, og han trækker lidt igen, og så eller det er som om den stejler, den hest her. Den anden her, den strider imod, og den her, den stejler. Så det er det der med magten. Nærmest sådan en indre magtkamp, man kører i sig selv. Og det er i forhold til, om man er elsket eller ej. Så det er jo derfor, at det her armbånd her, eller den her, den refererer til hjerte og solar plexus. Ja, lad os se, hvad der ligger her i underbevidstheden på den feminine. Der ligger også Hermit. Han kommer igen, har været med i alle og det er noget med at prøve at søge indad og sætte lys på. Og det er jo også det der belysning, der ligger i illuminationen. Få fat i din indre Hermit, gå indad og mærk efter. Og lad os se, hvad der ligger over i den maskuline her på det ubevidste. Der er også den hængte mand. Det er jo også det nye perspektiv, for du får et andet perspektiv på, når du går indad. Og det er jo det der inde i den her, det er jo, altså hun siger, hun har jo at finde modet og styrken til at være i dit indre og elske dig selv for den du er. Uden at du behøver at have, der er det også, jeg skulle til at sige, uden du behøver at have magt, men du skal have magten i dig selv. Du behøver ikke have magten i det ydre. Så længe du har magten i dig selv, så er det ikke noget, der kan vælte dig omkuld. Så behøver du ikke at overbevise andre. Det her, det er jo også, man kan sige, det er sådan lidt altså man har en uopfyldt drømme, kan det være i den her, at de er ikke blevet opfyldt. Og de bliver selvfølgelig ikke opfyldt, når det er, at man har lidt travlt, ikke, med at skal, holde igen og klargøre. Eller man har travlt med at det der, man stejler, ikke, og han stejler den der, og det er jo knægte begge to, så de er ikke oppe på kongeniveau endnu. Og det er jo noget med at finde løvernes konge, skulle jeg til at sige, den indre løve eller løvinde i dig. Og det kan hun ved at få kontakt med bærernes dronning. Hun kigger jo også på den der, det er jo nærmest sådan en pokal, at hun nærmest har vundet alle de der sejre, hun har vundet i forhold til at kunne mærke sine følelser. Og gå efter sine følelser. Og hun har de der engle op over sig, ikke? Og så hun har jo også kontakt med det åndelige. Lad os se, hvad der ligger her i overbevidstheden.
Det er vi frem. Ja. Det er sådan en listig fyr. Han er sådan en listig fyr. Og han stikker af. Og lader 2 sværd stå. Så stikker han af med de, med de 5, det er 7 sværd. Han stikker af med nogen, og så lader han 2 stå. Og når man er over i sværdenes her, så er man jo, der er han så på vej til at blive den her ridder her. Men det er noget med at komme ind i for at få kronen på værket, så er du nødt til at slippe dine tanker, det der med at få ret, det der med at sige, det fik jeg da, jeg lister afsted, nu lister jeg afsted på år, tænker jeg på den her i går, jeg har vundet her, og det er noget med at få fat i den del af dig, der holder igen, der er sådan ligesom, og den der er jo også en illusion, det er jo noget illusion i den her, det er jo også en illusion i den her, for det får du ikke noget ud af jo. Og det er få lidt lys på din hang til at liste nogle idéer igennem, nogle tanker igennem, fordi du har det med at bruge dit sværd. Men han er nærmest som om han er i luften. Han mangler lidt jordforbindelse, og det er noget med at få forbindelse med jorden. Og ham kan vi sige, at han er landet på jorden, men så stejler han. Og han stejler jo, fordi der er for mig, at han er overrasket. Og det kan man sige, det er fra den gule her, det er jo solar plexus. Og det er noget med at gå fra solar plexus op i hjerteenergien. Og det er jo det, man skal ind og få et andet perspektiv på, at gå ind og se, hvordan kommer du op? Hvordan kommer du ind til din indre løve? Hvordan kommer du ind til styrken i dig selv? Fordi du har den jo. Og prøv at mærke efter, om der er nogle af de her, der ligesom siger dig noget. Og vær ikke bange for at gå ind i det. Fordi det her, det handler jo om hjerte og solar plexus. De skal jo hænge sammen. Men hovedet, eller i øverste etage, der skal man jo også have tankerne ned i hjertet. Og så i solar plexus, så kan man også sige, det kommer jo op ned fra jorden, ikke? Og have jordforbindelsen. Og det er det perspektiv, få et andet perspektiv på. Men følelserne har du godt styr på i den feminine energi. På det ydre plan, der kan komme en ind, det kan være en i det ydre, der kommer ind, som du ser som værende i balance, følelsesmæssigt. Og her, der kan komme sådan en energi på den feminine plads, der kan det komme en ind udefra, som har sådan meget, altså sådan meget kontant og svær, eller skærer igennem, ikke? Og han svæver hen over jorden, har ikke rigtig jordforbindelse. Og så kommer listetyven her, det er en stjæler din opmærksomhed. En, der stjæler din opmærksomhed. Gå ind og se, hvad det er for nogen, for det her, det er den store arkana. Nu det er den hængte mand, det får et andet perspektiv på. Og så er det hermiten, det er, eneboeren. Så gå ind i dig selv, find ud af, hvor det er, du kan bruge din ild bedre, end du gør lige i øjeblikket. Ja. Hvad for et kort skal jeg have? Jeg skal have et af de 7. De 7 energiers orakel. Fordi de handler også om chakraerne. De 7 energiers orakel.
Og det der med elsker ikke, og det er det der med elsker ikke, det er det der med at se dualiteten, eller hvad skal man sige, det der med at se kan ikke, sort-hvidt på tingene. Det er jo at se nuancerne, men hjertet skal være med. Det her, det uudforskede hav. Det uudforskede hav, det er jo det, der ligger også i følelserne. Det er noget med også at få kontakt med dine følelser. Få kontakt med dit hjerte. Fordi det har kompasset her. Det er jo også det, der sætter retning. Den sætter retning. Og man kan jo se, at der er ikke nogen, der sidder en pelikan her, eller hvad det er. Og så er det sådan en lanterne heroppe, men der sidder ikke nogen ved roret her. Hvem er det, der styrer dig? Og det er nord, syd, øst og vest, som jo ligger i det her også. Det ligger også her. Og få lys på. Og det er jo det følelsesmæssige. Lad os se, hvad den siger i oraklet her. Jeg skal lige have lidt ord på den. Man kan i hvert fald se, at der sidder ikke nogen ved roret her. Og det er dig, der skal være ved roret her og styre. Det er jo ikke, på instinktet, kan man sige, men den der fugl der. Lad os se, hvad den siger. 43. 46. Det er i hvert fald noget med den energi, du bruger. 46. Og det er noget med tanken, det er, som ligger i 46, og det er jo tankeplanen, alt det her ligger i her. Det er uudforskede hav. Altså der kan man også se tankerne, der ligger her med sværene. Ledetråd. At træde ind i det ukendte, uden et kort. At bevæge dig ud over din tryghedszone. At vælge at gøre tingene på en anden måde. At stole på livets ebbe og flod. Og at være i mørket og lade nysgerrigheden råde. Troen på, at alt vil blive godt. Og så er det din tryghedszone, er samtidig netop det, en sikker, velkendt havn, du endelig har fundet i dig selv. Du har en fornemmelse af, at du ikke har brug for mere, end hvad der er til rådighed lige her, hvor du er landet i livet. Lige nu er dog ikke et af de tidspunkter. Ligesom på den arketypiske helterejse, inviterer universet dig til at træde ud i uudforskede vande. Noget rører på dig, eventyret kalder. Du vil muligvis forsøge at gøre modstand mod denne tilskyndelse, fordi det vil involvere, at du forlader din tryghedszone, men at sætte ud på denne rejse er væsentligt for dit velbefindende. At navigere i det uudforskede aspekt af dig selv betyder, at du ikke vil have noget kort, for ingen anden har nogensinde været der. På denne rejse kan du ikke regne med den hjælp, du typisk ville forvente fra andre, som har været der før dig. Det er dig, der skal udforske dette nye territorium. Du bliver inviteret til at være pioner, en stifinder, en magisk kartograf, som tegner dit kort med din egen livskraft som blæk. Dagen er nu kommet, hvor du skal dykke ned i en usædvanlig oplevelse og fordybe dig helt og fuldt i det nye. Du ved ikke, hvad dette mulighedernes hav har i vente til dig, så bevar nysgerrigheden og afstå fra at dømme eller bruge etiketter. Giv dig selv tiden og friheden til at være nysgerrig, uden de begrænsninger, dine minder eller forventninger projicerer ud. Du befinder dig et forbløffende sted lige nu,
og du vil aldrig være den samme efter at have kortlagt disse vande. Det er jo hen at studere dine følelser, som ligger her i dronningen. Hun kigger jo også på den der, det er nærmest som sådan en lanterne, hun kigger på. Og det er jo det der med, hvor jeg siger, elsker ikke, kan ikke, det er ligesom det der holder dig tilbage, fordi du tvivler på, om du kan rejse. Men rejsen går indad, og gå ind og studere dine følelser, og sætte lys på. Og det er jo dig, der skal sidde bag roret. Ligesom vi siger her med styrken, det er jo at kunne sætte sig. Hun sidder jo op på løvinden her, og så hun har lukket øjnene, ikke også, og hun går jo indad og mærker efter. Så det er god rejse. Tag fat i det, i de budskaber. Mærk efter, om det er noget for dig, og ellers så er det måske ikke lige nu, så er det måske senere. Men det her, det er et øjebliksbillede. Lad os se, hvad de kreative vitaminer har et budskab til dig. Se, hvad de har at fortælle. Det her vil gerne ud. den er også på kurs. Nej, hvor sjovt. Den der nysgerrighedens rejse. Vær nysgerrig. Ja, vær nysgerrig. Det var også det der uudforsket hav. Den var sjov. Eller ikke sjov, den var god. Fordi de taler så godt sammen, de her kort og de her oplæg. Nysgerrighedens rejse. Men han står jo med sin, og siger, han står jo også i det der urørt, det der hav der. Og hun sidder jo også her på sin trone og har her vandet omkring sig, så jeg ser hende som værende dig. Nysgerrighedens rejse. Vær nysgerrig. Hvor er den? Nysgerrighedens rejse. 74. Se, hvad der foregår i dine følelserne. 74. Hvor er du? Her. Nysgerrighedens rejse. Når du befinder dig midt på livets hav, og hverken kender din placering eller retning, så er der en vej, som altid er fremkommelig, hvis du er villig til at slå ind på den. Og det er nysgerrighedens vej. I stedet for at bekymre dig om udfaldet af det store billede, som du alligevel ikke kan kontrollere, så tillad dig selv at være nysgerrig. Bliv en detektiv, som opdager stemninger og retninger og undres over tilfældigheder. Spørg, hvad mon der sker, hvis jeg gør sådan, eller sådan her? Hvorfor må jeg altid fare vildt her? Eller hvad vil det ske, hvis jeg tager en omvej? Vær villig til ikke at vide alt, men i stedet sige, kom lad os se, hvad der kan ske i dag. Et af livets paradokser er, at de ting, du længes allermest efter, har det med at dukke uventet op, når først du er i gang med at være nysgerrig til stede med alt det, du allerede har. Og det kan man jo også sige, det her. Du har jo nok noget af alt det her, ikke også? Så det er det der med at være nysgerrig. Og det kan man jo sige, at dronningen her er jo nysgerrig, så den ligger jo også over på den maskuline, men det er det der med ikke at handle, men være nysgerrig. Og så finder du jo også nogle nye perspektiver, når du også går ind og mærker efter. Ja, det var budskabet for gruppe nummer 3. Tak for det. Tag hvad du kan bruge, og lad resten være. Og det vil være dejligt, hvis du trykker på synes godt om, eller abonner, eller trykker på abonner, det siger subscribe, eller hvad det her. Tryk på den,
og så jeg ved, at der kommer flere ind på min kanal. Okay, tak for denne gang.